sammen. I dag er det torsdag, og jeg har vinterferie, og jeg skal over til min kæreste på Sjælland i dag, så jeg skal ud og flyve. Og så senere, når der er, hvis han har mødtes, han er nemlig i skole i dag. Så når vi har mødtes, så kører vi Fields, og det bliver mega hyggeligt. Og så bagefter, så skal vi hjem til en og hente en taske, som jeg har købt af en. Og jeg glæder mig så meget. Men jeg håber egentlig bare, at I vil nyde at følge med med min dag, og så vil jeg egentlig bare tage jer med. Til København, og undskyld, jeg kan snakke lidt ordentligt, men nu er jeg egentlig på vej til Nikolaj skole, så jeg håber, at det, som jeg finder det lige om lidt, at jeg er sådan lidt bare fundet. Se, hvem jeg har fundet. Nikolaj! Vi er på vej i Fields, og Nikolaj lige fået fri fra skole, og han fik 12 i en prøve, og det er mega nice. Det er god. Men vi skal bare i Fields nu og bare hygge indtil klokken 6, og klokken er 1:15 nu, så det bliver nogle lange timer, men jeg håber, det går sådan hurtigt. Det er nok hyggeligt nok. Hvad laver du? Grisser du? Ja. Så er vi på vej tilbage efter en mega lang dag i Fields, og jeg har været hen og hente den taske, jeg har købt, og what, jeg er mega glad for det. Jeg glæder mig så meget til at vise jer den, og bare selv se lidt mere på den. Jeg er ked af, at jeg ikke har filmet så meget ind i Fields, men jeg håber, at I kan bære over med det. Nu der har været sindssygt, I kan lige prøve at se det. Det er sindssygt vildt. Wow. Og så er der bare sådan virkelig glat på vejene. Det er helt vildt. Nu er vi egentlig bare landet hjemme. Og hvad hedder det? Jeg tænker lige sådan vil vise jer, hvad det er, jeg har købt. Fordi jeg har ikke købt så meget, så tænker jeg, det var sådan lidt for mærkeligt. Det var et haul, når man ikke lavede så meget, ikke? Eller købt så meget. Okay, så jeg har købt noget fra Victoria's Secret og Matas og faktisk også H&M, men jeg har faktisk ikke tænkt på, for H&M jeg købte. Og så har jeg købt noget fra Magasin og Sattekin Voltaire. Men jeg har købt nogle underbukser fra Victoria's Secret. Eller rettere sagt, jeg har faktisk fået dem af Nikolaj. De ser egentlig bare, jeg skal lige hurtigt tage dem op. Jeg viser ikke noget specielt, bare lige sådan farverne. Et par sådan nude og et sort og et par blå, og jeg synes bare, de er mega nuttede G-strenge. Ja. Og så har jeg egentlig også bare købt nogle vatrondeller, fordi jeg manglede vatrondeller. Og så har jeg købt sådan en mega fin blå trøje fra Magasin. Og det er egentlig bare sådan en blå cami-top, tror jeg det hedder, hvor den sådan har et skørt her for noget. Den er mega fin, synes jeg. Og så har jeg så købt den her trøje, jeg på, som sådan en hvid t-shirt ind fra H&M, fordi jeg ejer ikke sådan en hvid t-shirt. Så den synes jeg kunne være mega fin, sådan noget, den der trøje, eller sådan en top, tror jeg. Og nu kommer det vildeste, jeg har købt, og det er slik. Hvorfor ligger det der? Ej, men det vildeste, jeg har købt, det er simpelthen den her taske. Men jeg har godt nok købt den brugt, men fuck nu det, den er meget fin. Men det er den her taske her. Og den er så flot. Den er forkert. Vi vender den lige om. Nej! Det er en Sattekin Voltaire-taske, og jeg ved godt, jeg har en i forvejen, og de har fået en, men jeg kunne simpelthen ikke lade være. Jeg synes, den er så fed. Den er bare så mega nice, og den er ikke særlig stor, og så den mega meget plads, sådan, til jeg har din vand der i. I really like it. Her kan man også se mig med den på, og den er egentlig bare sådan mega nice. Ikke for stor eller noget som helst, som bare sindssygt meget plads. Jeg er sådan overdrevet lykkelig over, at jeg har købt den her taske. Det er så vildt, og jeg var sådan,
det var dyrt, men jeg tror, jeg bliver mega glad for den, så det er jeg mega glad for. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg afslutter vloggen nu, og så håber jeg rigtig meget ned til med. Dog, så synes jeg måske ikke, jeg har lavet så mange klip fra i dag, men jeg håber alligevel, at I fandt den interessant. Og så giv mig gerne et like, hvis I vil flere af den her slags videoer, og skriv mig gerne en kommentar, så jeg synes om den. Og ses vi bare i næste video. Hej hej!